Hej og velkommen til min første video her på min kanal med Pokémon Sapphire. Vi vil starte den her Let's Play sammen, og jeg starter den grundet en masse nostalgi omkring spillet, og jeg bliver ved med at få lysten til at spille det, og jeg håber så, at vi kan tage sammen på den her rejse. Allerførst så taler vi med Mr. Birch, Professor Birch, lidt omkring, at det er en Pokémon-verden, og vi bor selvfølgelig omkring de her Pokémoner sammen, og så er de som oftest nogle friendly playmates, altså nogle vi kan lege sammen med. Så snakker han en masse omkring vores Pokémon, så at de er helt fantastiske, og at der findes nogle forskellige Pokémon-mysterier, som han forsøger at undersøge. Og så spørger han, hvilket navn jeg har. Jeg er en dreng, og at vi vil gerne lave vores egen navn. There we go. Yes, it is. I am moving to the town, yes. Yes, vi er helt klar. Mange tak. Take courage. Hold dig modig. Let's do this. Okay. Så til at starte med, der er vi ude at køre i en lastbil. Hvilket er lidt mærkeligt, at ens mor har valgt at smide en i en lastbil, i stedet for at man må køre med hende selv sammen. Det er jo så et største tegn, man kan stille til opdragelse. Ja, det har sgu da været sådan lidt mærkeligt at skulle sidde i den bil der. Det ser rigtig fint ud. Der er ikke så meget der. Tak, fordi jeg må få mit eget værelse også. Det var sgu da pænt godt. Det er fint. This is so convenient. Ja, du skal ikke selv lave noget, men jeg skal nok lige gå op og kigge på det. Så skal vi gå op, og så skal vi sætte vores ur ud fra, hvad klokken er. Og lige nu er klokken 12 am. 12:45. Så der. Yes. Så kommer hun op og siger, hey, kan du lide dit rum? Ja, jeg kan faktisk godt lide mit værelse. Det ser rigtig fint. Nice. Ja, det kigger jeg lige efter. Der står min computer. Egentlig så vil jeg ikke andet end lige at turn it off igen. Her er en notebook. Open the menu with start. Yes. Så kan man record your progress with save. Yes, det er fint. Så er der et billede. Hoenn Region Map. Det er selve mappet, som vi kommer til at forhåbentlig komme hele vejen igennem over nogle forskellige episoder. Og den næste by, vi kommer til, det er den, der hedder Oldale Town. Så har jeg min helt egen Nintendo GameCube. Yes, det var den, man spillede på i gamle dage. Fedt. Hey, jeg skal lige komme hen og se noget herinde. Petalburg Gym. Det er... Hey, min far han har sgu sit eget gym. Crazy. Sejt. Nå. Det fik vi så ikke lov til at se.
så har vores mor bare stået og set hele programmet selv. Der skulle da noget, han gjorde af hende. Nå, vi går lige hen og tjekker til Mr. Professor Birch. Han skulle bo herovre. Nu er der ingen mere, der vil snakke med mig. Jeg hedder Sokken. Hvad hedder du? Okay. En datter. Hello. Nå, jeg prøver lige at gå op og tjekke. Det er vist nok May, så vidt jeg husker. Og ferie, mand. Der er en masse nostalgi over at spille det her spil igen. Det var da helt vildt. Ja. Selv tak. Ja. Det kan jeg da godt forstå. Pokémon så ret seje. Ja, det er sådan lidt flirty, faktisk. Det er bare super. Vi tjekker ikke lige alle hendes ting ind på værelset. Det er lidt privat område. Sådan noget med Professor Birch har hans ting hernede. Nå, der var han så ikke. Hvor er Mr. Birch? Nå ja, det er rigtigt. Han står herude på Route 101. Der står en lille dreng og spørger, om man kan gå ud og hjælpe ham. Åh, nej. In my bag there's a Pokeball. Okay. Det er så her, jeg kommer til at bede om jeres hjælp. Der er 3 forskellige Pokémons. Der er Mudkip, som er en Mudfish Pokémon. Der er Torchic, som er en Chick Pokémon. Fire Fighting Pokémon senere hen. Og så er der Treecko, som er en Wood Gecko, eller en Grass Pokémon. Og her tænker jeg, at jeg gerne vil bede om jeres hjælp i form af hjælp til valg af hvilken Pokémon vi skal have med hele vejen igennem spillet. Så jeg vil lægge en poll nede i description, hvor I kan være med til at vælge hvilken Pokémon vi skal bruge gennem hele vores Let's Play. Og så vil jeg egentlig bare sign off herfra. Håber I har lyst til at se med en anden gang, og så ses vi bare i næste video.